Le panko i huset. Hvad sker der? Timos mor er fucking lækker. CCR.dk. Vi har faktisk noget, vi skal nå. Vores tur til at gå. Jeg må blive og se på. Vi ses. Vi glemmer aldrig, hvor vi kom fra. Life is. Vi kommer til at samle dig. Nu der sol over bagsfærd. Eksag bygning, alle de kan ikke lade være. Ja, AX, det er vores navn. For vi er dem, I alle prøver på at være. Jeg prøver, men I kommer aldrig til at nå os. Vi er de største, vi er de bedste, kan ikke rumme os. Vi får 12, vi får 10, aldrig 0-2. Peter B. man skinner, hvordan er det at være en vinder? Og Thailand, du er manden. Vi kommer til at savne dig for fanden. Se, sender BK. Vi har faktisk noget, vi skal nå. Vores tur til at gå. De andre må blive og se på. Vi ses. Vi glemmer aldrig, hvor vi kom fra. Life is. Vi kommer til at savne dig. Sine fine, sine fine. Drømme til dem, det var ikke lige vores ting. Vi vil meget hellere til det hyggede med sving. Så fuck din skede, kan det komme af ting. Henrik, din time er en tand for lang. Man føler sig fandme som en krigstrang. Men Henrik, du er skøn, ligesom du er. Det sidste år med dig har været det hele værd. Slut med Lars' timer, så er der ikke flere sure miner. Og Karen, du er vores gas, og så skal du glemme det. Se, se der BK. Vi har faktisk noget, vi skal nå. Vores tur til at gå. Jeg må blive og se på. Vi ses. Vi glemmer aldrig, hvor vi kom fra. Life me. Vi kommer til at samle dig. Umayun, vi har den pianist for gassen. Du bist tål, eller hvad fuck er det nu, man siger? Du bist der besten.